Hvis du vil gerne have en energilæsning, det er mod betaling. Det er en terapeutisk klinikarbejde, som jeg gennemfører, så skal I bare vide, at det er ikke gratis. Jeg gennemfører alle de behandlinger, jeg har. Ellers se gerne mit hjemmeside, universalteams.dk. Der kan jeg godt læse min rejse over, hvordan jeg tilbyder de forskellige behandlinger og sessioner, jeg har. Både online privat, eller online her på livestream, eller i min klinik, i min fysiske butik her i Nørre Nebel. Du blev healet i går, og healeren fik det super dårligt og ked på grund af min energi. Hej Sundbad, tak skal du have, velkommen til. På grund af din energi, hvis personen bliver virkelig dårligt og bliver ked af det, og bliver ikke healet efter det, eller ikke arbejdet, eller ikke forklaret dig, så vil jeg nok sige, at healeren har været faktisk rigtig dårlig til at modtage det energifelt. Det skal du være virkelig påpasselig med de mennesker, du henvender dig til at få healing. Hvis personen har selv egne problemer, hvis personen har sine egne problemer, at hun bliver påvirket af det energifelt, det vil jeg nok sige, at personen var ikke stærk nok til at være faktisk healer den dag. Det skal man ligesom selv sørge for at mærke efter, og så skal man selv stoppe og ikke gøre sin energiarbejde færdigt. Anja, jeg håber hun har gjort det. Men ja, jeg kan godt mærke, at du har en energiblokering, som ligger på dit hoved. Og den er en virkelig tung en. Det er vist derfor, hun har haft dårligt, fordi hvis den rammer hovedet, den giver mere symptomer og problemer, end at den rammer kroppen fysisk. Fordi vores balancer ligger i vores hoved som energihealer, så derfor man bliver til hovedpine, migræne, symptomer, det kan godt være. Så personen, som der laver energilæsning til dig, eller energihealing til dig, kan godt blive påvirket meget kraftigt, hvis den ligger derop. Og det gør jeg faktisk tit med hensyn til folk, der kommer til mine livestreams. Hvis de har migræne, jeg ser med det samme, jeg laver ikke energilæsning af folk for folk, der har migræne eller noget hovedpine. For det påvirker uanset, hvem du modtager energi healing hos nogen. Netop fordi hjernen er den kraftigste energibølgesender efter hjertet, og hvis man ikke har ekstrem kontrol over sin hjertesystem og hjernesystem som energihealer, så får man meget hurtigt symptomerne ind i kroppen. Ikke fordi man er dårlig til det, men fordi at den er så kraftigt, at den gør virkelig dårligt. Energilæsning, om det skal være energikortlæsning. Der forskellen er, at i energilæsning, jeg lukker mine øjne, jeg kommunikerer gennem mit tredje øje, men med energikortlæsning, jeg kigger igennem kortet, men jeg læser ikke, hvad billedet viser mig, en gang til jeg siger det. Jeg laver ikke energikortlæsning, hvad der står som tekst, eller hvad for et billede jeg har, men jeg ser gennem hele visualiseringsperspektiv gennem kortet, så det er ikke noget, der står på kortet igen. Men det er igen mit tredje øje, der dirigerer mig igennem de forskellige felter, der åbnes igennem kortets farver. Fjernhealer du kun, eller kan man også få en fysisk healing hos dig? Det kan du godt, Klinik M. Hvis du bare klikker på den her hjemmeside, som du kan se på siteus.dk, der har jeg faktisk alle de behandlinger, jeg har. De behandlinger, som du kan finde, er blandt andet samtaleterapi, massage og break and breakfast. Jeg giver faktisk, jeg kalder det ene er manuel terapi, men jeg kalder det energimassage, fordi det er blandt andet med manuel terapi-teknikker, jeg bruger, energihealingsarbejde, jeg bruger, energimassage. Og så jeg bruger også forskellige sten og forskellige instrumenter, som man bruger i det traditionelle kinesiske medicin. Ligesom stiks og bold og træelementer, og så nogle pen, som er tilegnet kun for at lave massage. Så det bliver ligesom både triggerpunktsbehandling og energimedianernes behandling, det bliver til bare flyttet. Jeg har lige flyttet til Nørre Nebel. Jeg skal ikke flytte et andet sted lige nu, du er om bag. Jeg har jo lige flyttet til Nørre Nebel i et nyt hus, som
Jeg har åbnet en klinik ovenikøbet her i år, Nørre Nebel, så det skal vi lige vente med til, bliver næste år måske. I forhold til de spørgsmål, de hjælper alle slags traumer, det kan jeg godt love dig. Og jeg har flere klienter, der har kommet til min massagebriks, eller massagegulvet, som vi har haft massageterapi, som de har fået. I den første station, de har faktisk fået meget bedre. Og den forskellige symptomer, som man får faktisk efterfølgende massagen, det var ligesom 2-3 dage og 3-4 dage. Man mærker det faktisk en forbedring, både blandt andet i forhold til fysiske symptomer, og så man får virkelig godt, hvis man får, det er lige meget om det er fjernhealing, du får, eller om du får fysisk behandling i min klinik, så får du faktisk bedre kun efter en uges tid. Bare fordi du har været en gang her. Netop fordi jeg arbejder altså i alle de 3 stadier, både den fysiske, psykiske og så energetiske perspektiv, når jeg arbejder med en menneskekrop, så derfor det giver faktisk meget hurtigt tilbagemelding i forhold til, hvad du har fået hos mig. Det gælder også om faktisk en endelig, altså en fjernhealing er fuldstændig det samme måde, som du får 15 minutter, Anja. Og det er forbundet med de andre behandlinger, du får. Ellers jeg giver ikke fjernhealing mod betaling. Det er gratis. Så det er ikke noget, som du behøver betale for. Men jeg giver det ikke bare gratis her og nu. Du skal jo ligesom kombinere dem i forskellige behandlinger, som jeg tilbyder. Så får du faktisk healingen ved siden af, eller med i det, du har bestilt for. Ellers jeg får ikke penge for fjernhealing. Ja. Og så jeg har en dyrtelepati. Hvis der er nogen, der har nogle dyr, som vil gerne have det. Det er også gratis. Det kan jeg også bestille gennem min webshop. Jeg kommer til også at lave en forklaring i forhold til det med fjernhealing, hvordan det virker hos mig, så kan jeg også ligesom finde på det, hvis I vil gerne det. Ellers det står allerede i en energimassage, og de forskellige behandlinger, jeg tilbyder i webshoppen, hvordan jeg tilføjer den energihealing. For eksempel hvis man vil gerne have en hypnoterapi, der har jeg allerede en fjernhealing, der får I meget med gratis. Hvis I vil gerne have en energimassage, der får I også med gratis. Hvis I har andet massage eller samtaleterapi, der får I også med i gratis. For eksempel jeg har kvantepædagogisk terapisession, den ligger under pædagogisk arbejdedelen. Den har I også ligesom mulighed for at fuldstændig få gratis en healing gennem de forskellige behandlinger, jeg tilbyder. Men så til gengæld, hvis I vil gerne komme til Nørre Nebel, som måske kommer helt fra København, så har jeg faktisk mulighed for at overnatte i min klinik, fordi jeg har 2 værelser, som er tilgængeligt for at benytte for bed and breakfast. De er også ligesom kombineret med, hvis I vil gerne komme her til Sydvestjylland. Så hvis det er svært for jer at have den her rejse, så behøver I ikke bruge jer over omkring rejsen er så langt. I hvert fald så kan I hvile max, før I rejser tilbage. Lad mig lige vise dig. I det pædagogiske arbejde, der er en faktisk kvantepædagogik del, hvor du kan få nogle kurser hos mig. Det hedder energiarbejdekursus individuelt, Doan. Hvis du kigger derud, så kan du faktisk se, at du kan sagtens få sådan et kursus, og du behøver ikke betale en verdens penge for at få sådan en uddannelse. Det kaldes ikke uddannelse, hvis du spørger mig. Netop fordi det er en gren ind under psykoterapien, eller ind under parapsykologien, hvilket den ikke leveres på den måde i Danmark. Den er ind under sig selv, når man skal tage sådan en RAP-godkendt uddannelse, kaldes det. Og det er fuldstændig, man skal gå hele gennem en hypnoterapiuddannelse. Både i København, der findes en person, som har fået godkendt det. Men hvad er det præcis, han laver, er faktisk parapsykologiarbejde, det gælder ind under. Så hvis du vil gerne have kendskab til det, så læs gerne ind under energiarbejdekursus individuelt i hjemmesiden. Og så kan du ligesom selv vurdere, om du har lyst til at justere det med den her forståelseskursus. Og du behøver ikke
betale det hele på en gang. Der bliver også tildelt ligesom i per station, så betaler du faktisk hver gang du modtager et kort kursus hos mig. Så kan du ligesom kombinere det. En hypnoterapi arbejde er bogstaveligt talt en blanding af regressionsterapi og en samtaleteknik, der foregår med din underbevidsthed. Så du sover ikke, du bliver ikke hypnotiseret til at falde i søvn, og så lige pludselig du ikke husker, hvad du har lavet. Det er hvad kaldes det, sådan en cirkuskendt måde at sige, jeg er hypnotiseret, og så du sover, og du bevæger dig, som jeg sådan fortæller dig. Det er ikke sandt. Men til gengæld får du faktisk en forståelse for din underbevidsthed gennem hypnoterapien, så net du kan grave dig dybere og dybere ind med forskellige arbejder, som du virkelig gerne kombinerer det. Så en hypnoterapiuddannelse er ikke bare for alle, hvis jeg skal sige det på den måde, men mere at hvis man vil gerne arbejde med sin underbevidsthed fra et perspektiv, hvor man kan bare sige, okay, jeg vil gerne forstå faktisk min underbevidsthed, men jeg vil også gerne arbejde med at forstå mig selv i min egen bevidste tilstand, med relationer, med valg, hvad jeg laver i mit liv, hvilket vilje, gang jeg har i gang med min egen forståelse eller følelsesverden, og hvor meget jeg har faktisk haft traumer, som jeg kan selv løse dem. Hvis du synes, at du har brug for en rigtig professionel hjælp til at forstå alt det, jeg har lige nævnt, så er det ligesom et bedst, at man tager hele psykoterapiuddannelsen. Netop fordi kun hypnoterapiuddannelse, det hjælper ikke noget, hvis du ikke arbejder rigtigt med det hele. Hypnoterapi er i sig selv kun en lille del af at kunne forstå hjernens funktion i underbevidstheden. Det var så lidt. Det har jeg faktisk selv undersøgt, og sådan set nogle mennesker, som arbejder rigtig meget med inden for det, og deres beskrivelse er fuldstændig det samme, som jeg lige nævnte her, at en hypnoterapi er en metode at omprogrammere rigtig mange forskellige punkter, der findes i hjernens kamre, som vi alle sammen kender. Der findes sprogkammer, der findes følelseskammer, og der findes også en sådan en kognitivt, hvor meget og hvorledes du modtager, hvor meget du afsender gennem din reflektive hjernesystem. Så der er nogle ting, som man kan godt sige, at man bliver rigtig klar på, en neurologisk tilstand af din hjernefunktion gennem hypnoterapi. Men så skal du også have jo pædagogisk baggrund, psykologisk baggrund ind under det, for at du kan forstå det, derfor det hedder faktisk neuropædagogisk tilstand, du skal først lære at kende. Og det kan du godt udøve dig gennem en speciel pædagogik uddannelse. Det kan du godt fra gennem diakonuddannelse, du kan godt gøre det gennem socialpædagogisk pædagoguddannelsen, eller du kan tage psykologuddannelsen og specialisere dig ind under det. Det er den der lange vej, man skal gå, hvis man vil gerne tage en rigtig uddannelse i forhold til at forstå neurologiske tilstande, der foregår, eller psykoterapiuddannelse, eller alle de små uddannelser, som der tildeles, vil jeg mene, at de giver ikke den helhed, som vi har brug for at se hele menneskeheden gennem hjernen. Fordi vi ser ikke kun hjernen, vi ser ikke kun underbevidstheden, men vi ser det hele menneske, både fysiske, psykiske og samtidig den her æteriske, energiske selv. Og derfor jeg vil anbefale for enhver, der interesserer sig til energiarbejde og det der, tag alverdens kurser, men ikke brug så meget penge til det her private uddannelse, der sendes ud. Fordi vi har i det danske system en fantastisk uddannelsessystem, vi har, som det giver os alt, hvad vi vil gerne uddanne os til gratis. Så tag, hvis du har så meget lyst til en pædagoguddannelse, kombinere det med socialpædagogik, specialpædagogik, og samtidig tage en overbygningskursus til et eller andet, som du brænder for, eller kandidatuddannelse hedder det, pædagogisk antropologi, så er du faktisk fuld i gang med, hvad du kan. Du kan også tage psykomotorisk uddannelse ind under VIA-uddannelserne igen, hvis du vil gerne være dygtig i forhold til psykoterapeutuddannelsen, netop fordi den er også ind under
uddannelsessystemet i Danmark, eller i det danske uddannelse som staten, der kan godt bidrage dig med SVU og SU, i stedet for at du betaler 100.000 kroner for at deltage i et kursus privat. Dog, vi mangler en Ph.D.-grad inden for parapsykologi i Danmark. Den har vi for eksempel ikke. Den savner jeg virkelig meget. For eksempel, der findes sådan en i UK. I USA er der alverdens. Man kan faktisk få doktorgrad med parapsykologien. Bare gennemføre en 2-årig eller 1-årig overbygningsuddannelse i forhold til parapsykologien, hvis du har haft nogle forskellige coaching og personlige terapeutuddannelse, alt det der ligner til pædagog og psykologisk uddannelse. Jeg har selv faktisk tænkt derfor at kombinere en anden kandidat eller en anden Ph.D.-uddannelse inden for det, og derfor er jeg i gang med at skrive en bog omkring det, så jeg kan bruge det faktisk til at ansøge for Ph.D.'en inden for parapsykologien, som jeg vil gerne arbejde med inden det psykologiske institut, og det er mit mål for eksempel for 2026 eller 2025, hvor jeg kan så ansøge på den måde, og så gå igennem det en 3-årig rejse inden for Ph.D.-uddannelsen. Det er i hvert fald mit plan. Så hvis der er nogen, der ikke vidste det. Jeg er rigtig meget interesseret i at tage og undersøge og grave indrigtet i forhold til, hvad jeg kan lære inden for det her parapsykologien og neurologisk tilstand. Så derfor jeg giver det der små kurser for at fortælle folk og de forskellige workshops, jeg tilbyder, er med det her lidt mere billigere pris, end hvad man får normalt i det her uddannelse. Der findes også, det hedder en tantrauddannelse, hvis det er godt det, man skal betale næsten 50.000 kroner for at tage uddannelsen igen. Ja, altså man skal betale 50.000 kroner for en tantrauddannelse. Jeg synes, der er ikke nogen grund til det. Jeg vil 100% mene, at alternativ terapi verden har taget en udvikling med hensyn til den økonomiske, eller den præcise pengemæssigt, hvordan folk kan faktisk få en hel masse forskellige uddannelser, og så man bruger jo rigtig meget penge, tak for at følge, man bruger rigtig meget penge for at gå til det her kurser, men det er jo dem, der tilbyder kurserne, der får meget mere udnytte, end dem, der har fået uddannelsen. Og det er jo ligesom, altså, at der er ingen begrænsning i det, og der er heller ikke noget, der kontrollerer statsligt, hvem må tage det her uddannelse, og hvor mange mennesker, der skal have kendskab til disse ting, og hvad er så konsekvensen af, at hvis du bliver stødt på et eller andet, fordi der er mange mennesker, der bruger de her perspektiver med at sige, okay, du har et eller andet i din krop, og du har måske sjælsproblemer, du har måske det her problemer, men hvis man bare gerne kan have den her uddybelse, hvad mener du med det? Så står det bare, og så gentager det samme ting, som de har lært fra kurset af, men de ved ikke selv, hvad de leverer til klienten eller kunden, der står foran. Det har jeg oplevet også med en klient, der har taget faktisk clairvoyant medium uddannelse i København, hvor jeg har været prøvekanin til personen. Og da jeg har spurgt personen, bare fyr den af, hvad der kommer ind, og vil gerne lige høre, hvad det er. Hun har ikke ramt noget af det, som jeg ville mene, at hun skulle ramme, hvis jeg stod foran personen ansigt til ansigt. Hun har læst bogstaveligt talt, hvad jeg har på min Facebook. Og hun har givet mig, hvad jeg har på Facebook. Og så ikke andet. Hun har også kommet med en kommentar med min højre arm, eller venstre arm, eller noget i den stil, som i det tidspunkt har jeg haft ingen problemer. Og ingenting, som der har relateret til mit barndom at gøre, som jeg ved af. Nok lidt den følelse, jeg sidder med for i går, men hun kunne noget uden tvivl. Hvad kaldes det? Zone. Jeg mister faktisk min bevidsthed, men jeg taler underbevidstheden meget mere og fremhæver meget mere de underbevidste tilstandens samtaler gennem mine egne refleksioner. Det må jeg gerne lige henvende eller henvise igen, da du sagde det her, jeg mente. Jeg har følt det, så jeg kan godt følge med, for ellers jeg forstår ikke
de kommentarer, der kommer en gang imellem. Det skal jeg lige sige. Jeg har arbejdet som energiterapeut siden 2023. Jamen, at de glemmer, hvad det giver folk tilbage. Præcis. Jeg har arbejdet siden 2023 som pædagogisk terapeut og konsulent, som er selvstændig. Men jeg har været pædagog siden jeg var 15 år gammel fra mit hjemland. Og jeg har arbejdet og taget uddannelsen her i Danmark, både pædagoguddannelsen, skolefritidspædagogik med sundhedsfremmende linjefag, og jeg har også taget en kandidatuddannelse inden for generalpædagogik, og jeg har derefter taget en projektledelseskursus igen, der var i Danmark, der var i Erhvervsakademiuddannelse, der har tilføjet det, hvor jeg har arbejdet og produceret en pædagogisk oversættelsespædagogik, som jeg har handlet om fuldstændig med sprogets kraft, og hvordan man kan godt bruge forskellige sprog og kultur til at bidrage den her forskellige relationer, vi bygger igennem til folk, helt fra barndommen. Det var sådan et projekt, jeg har til. Så derfor jeg har faktisk haft en pædagogisk uddannelse, som kan godt tilbygge alle de energiarbejde, jeg har gået igennem, eller spirituel udvikling, jeg har gået igennem siden 2020. Så derfor jeg har ikke været i en uerfaren i den sags skyld, og jeg har selv haft en selvdannende rejse i min egen forståelse og hvordan jeg har selv kombineret det med forskellige energier, som jeg har haft hele mit barndom indtil nu, hvor jeg har nægtet til at få adgang, men den er noget, der går gennem generation efter generation i vores familie. Det er ikke noget sådan, at jeg stod bare i næste dag og så sagt til mig selv, jeg vil gerne være energiarbejder. Det har været en del af mig, men jeg har altid nægtet at få adgang til de forskellige ting, der har været en del af mig, netop fordi jeg ville fokusere mere professionelle del og være pædagog og arbejde i den almindelige kultur, der eksisterer som pædagog. Men da jeg har sagt, at jeg vil gerne søge noget andet end bare at være pædagog, har jeg landet på den her med at være mere en rådgiver, pædagogisk konsulent, eller mere sådan en samtaleterapeut. Og inden den rejse, jeg har opdaget, at energien er noget, som vi er nødt til ikke benægte længere. Og det var det der, hvor realisering kom på mig og sagde, at det er nu, Artemis, du skal tage noget kræfter, du skal tage noget kombinationer af din fortid med hensyn til at være healer, og med hensyn til at dine forfædre, hvad de har foretaget sig af og arbejdet med. Du skal nu kombinere den verdslige viden med den her energetiske viden, så at du kan faktisk hjælpe endnu flere mennesker. Og det er det, jeg prøver at lave lige nu. Netop fordi min lille søster er faktisk en healer. Hun ser spørgelser, som I kalder det. Hun kan godt kommunikere med dem, og hun kan åbne sine energier bare uden problemer. Og det har også været gennem min mostre fra min fars side, gennem min mormor, gennem min mors side. Så det har været altid en del af mig, som jeg har vokset med. Og det er ikke noget, som jeg har været fremmed i det. For eksempel min mormor kunne godt sagtens tale med spøgelser, og hun kunne sagtens få modtage forskellige beskeder, men hun var ikke tilladt til at tale, fordi hun havde frygt for at gå i helvede, netop fordi hun var muslim. Men min farmor for eksempel, hun har arbejdet som, vi kalder det heks, ikke? Men hun har været shaman på den måde, jeg skal sige det. Og hendes forfædre har også været det samme helt tilbage fra Afrika. Og derfor hun har haft faktisk meget mere relationer til i den afrikanske magikraft, sort magikraft og forskellige ting. Og derfor jeg har faktisk rødder helt fra Nigeria og Nordafrika. Derfor jeg har nogen, som der har rigtig mange mennesker, som har været tilknyttet til vores energifelt. Og så har jeg nogle nordiske shamaner i min familie, som slægtninge, som ligger helt tilbage til Ottoman-tiden, som jeg har også modtaget beskeder gennem dem. Og jeg har haft nogle asiatiske rødder helt fra Centralasien, Østbekistan og så mongolske folk, som har flyttet dertil til Centralasien, Østbekistan og så her til Tyrkiet igen, og gennem Tyrkiet
der har været noget som rødder, som der har samlet i de forskellige kontinenter. Derfor jeg har ikke kun en viden fra pædagogisk perspektiv, men en viden, der samler faktisk de flere forskellige kontinenter ind under mig. Derfor jeg står også meget stærkt, uden at blive rigtig påvirket af de forskellige energilæsninger, jeg laver, når jeg laver dem. Fordi jeg kan godt kommunikere med mine forfædre, og jeg har fået faktisk 12 stykker af dem til at beskytte mig, hver gang jeg så åbner et energifelt, som der har gjort det så meget indsats på mig, fordi jeg har sagt, at jeg er klar til at kommunikere med dem, jeg er klar til at forbinde mig med dem energetisk, lige så snart jeg har brug for dem. Og det har de selv sagt, at det blev ligesom sealed, altså det blev lavet en aftale energetiske felt for at beskytte mig. Så derfor lige så snart, at folk kommer eller prøver at komme ind på mig for at bare gøre noget ondt, jeg mærker dem, og det bliver de bombarderet med en negativ tilstand eller negativ følelse, de kommer ikke til at besøge, eller de kommer ikke til at kommunikere med mig igen. De skærer kontakten med det samme, netop fordi de får den her negative stødning. Kan I forstå, hvad jeg mener? Derfor der er en meget sjov balance, der er omkring mig. Så derfor jeg har også holdt mig helt væk fra religiøs forståelse. Derfor jeg kalder mig agnostisk, fordi jeg har forskellige kulturer allerede fra kontinenter efter kontinenter. Jeg behøver ikke have en bestemt religion. Ja, derfor jeg kalder mig selv mere en forbundet shamanistisk forståelse, men alligevel kun en energi